hjertestarteren fra halvautomatisk til automatisk, skal du gøre følgende. Til omstilling af hjertestarteren skal du bruge følgende knapper. Grøn vælgerknap, volumenknappen, trekant op-knappen og trekant til siden-knappen. Hjertestarteren skal altid stå i tændt tilstand, når du laver ændringer i opsætningen. Tryk på grøn vælgerknap. Displayet blinker. Tryk på volumenknappen. Tryk på trekant til siden for at markere, hvilken række du vil ændre. Halvautomatisk til automatisk er række 1. Rød betyder, at den er automatisk. Grøn betyder, at den er halvautomatisk. Det skiftes på trekant op-knappen. For at ændringerne bliver gemt, trykkes på grøn vælgerknap. Dioderne blinker. Det bekræfter, at ændringerne er gemt. Se mere i Quickguiden.